Godmorgen, og velkommen til endnu en morgen på fjorden. Ja, der er fint gang i fuglene, så I ved jo godt, hvad der skal ske. Så jeg skal ud og kravle, og nu gør jeg lige pram klar. Jeg har alligevel ikke været på jagt. Der er ikke rigtig nogen fugle i området. Det vil sige, de er, men de ligger andre steder. De er ikke her, hvor jeg er på jagt i dag. Og så er det. Det er jo det, der er så fantastisk ved den her jagtform, det er, at den er så uforudsigelig. Man kan sagtens have en forestilling om, at man skal have masser af ender med hjem. Og så er jeg ikke en skid. Godt nok bemærkelsesværdigt, at der ikke er nogen, synes jeg. Men måske er det den vestenvind, der er lige nu. Det plejer ikke at være godt på det her område. Altså jeg giver vestenvinden skylden. Men i går, der var jeg jo også ude. Desværre fik jeg kun film af så i alt 4 af de 5 fugle, jeg skød i går. Så på en eller anden vis, så er det egentlig okay, at jeg ikke får flere fugledage. Og at det egentlig bare er hjemme af. Det blev så det. Men altså, de ender, jeg skød, dem skal I da lige se. Dem, jeg fik film af, de kommer her.
Det var sgu nogle meget gode krav. Hvad kan man sige? Efter det, så var jeg faktisk også ude nytårsaften dag. Og der fik jeg også en grågås, men som I kan se her, selve gåsen i hvert fald. Desværre så fik jeg ikke skydningen, fordi jeg var ikke lige, jeg havde ikke fået sat kamera op, og jeg havde faktisk ikke været afsted ret lang tid, før at den mulighed kom, eller opstod for at få lov at skyde gåsen. Nu er jeg ude igen, og jeg har skudt en fuld dag. En fin lille piband. Den skydning, den kommer lige om lidt. Den fik jeg nemlig. Men udover det, så vil jeg også sige, at det her, bliver den sidste film i det her koncept her. Det bliver ikke den sidste film, men det bliver den sidste film på den her måde her. Jeg har en film tilbage, jeg godt kunne tænke mig at lave om kravlejagt. Men det er mere sådan en teknikfilm. Hvordan er det, jeg gør? Hvordan er det? Altså et af dem, man får en idé om det, når jeg ser det her film her, men hvordan er det egentlig, jeg gør? Hvad er det egentlig, jeg gør for at komme tæt på fuglene? Hvad er det, jeg gør? Hvordan er det, jeg sætter op? Hvad er det for noget udstyr, jeg har med? Jeg har ikke rigtig kunne finde konceptet for det. Det bliver interessant at se på, men jeg tror, jeg har den nu. Så det kommer i hvert fald til at lave en film om. For helvede. Det er det, der sker, når man ikke har snor i. Sådan her. Altså. Så. Jeg fik den på land. Det er en fantastisk dag. Det blæser lidt her på den her. Jeg har været over på den anden side for at der var lidt mere vindstille i det her sydvind her. Omkring 0 grader. Og lidt vind. Det er dejligt koldt på fingrene. De er fandme røde. Mine tær, de er også pænt døde. Men sådan er det jo nogle gange. Men nu vil jeg sige tak for denne gang med de her film her. Ikke flere af dem. Men nye film, de kommer. Ha' det godt.